Hvad spørger de om, så Luna? Kan man Chief One Rocks, siger jeg bare. De spørger om alt muligt. De spørger, hvor gammel jeg er, og om jeg kender Tokyo Hotel, og om Chief One er god til at rappe, og... Og det er han, kan vi bekræfte, eller ja, hvad? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Du har ikke lov til at sige andet. Ej, så ja. De spørger om alt muligt, hvor jeg blev, hvor de fandt mig, hvor Chief One og Remy fandt mig, og ja. Så er nogen, der spørger om Tim Skov fra Friends in London. Er han lige så lækker i virkeligheden? Ja. Og hvad med ham fra Backstreet Boys, der også optrådt noget, du møder ham? Ja, det gjorde jeg. Meget kort. Jeg fik præsenteret prisen, Melodi Grand Prix-prisen af ham, og fik lige et skulderklap og handshake, og han virkede meget flink, men jeg nåede heller ikke at snakke mere med ham. Kan du ikke fortælle, hvad har du egentlig lavet, siden du vandt det her lørdag aften? Jamen, jeg har bare... svaret på en masse spørgsmål fra pressen, og fortalt om mit liv, og givet radiointerviews, og... Hvor meget har du overhovedet nået at sove? Måske... jeg fik sådan rimelig meget søvn her i nat. Okay. Men jeg skulle selvfølgelig stå tidligt op igen klokken 6, og ud på radiostationerne, og jeg fik heller ikke sovet så meget efter... Efter selve aftenen, hvor jeg vandt, der skulle vi lige fejre lidt. Så. Jamen, havde I en god fest? Ja, rigtig god fest. Og jeg fik danset og drukket champagne, og fik snakket med en masse mennesker og taget billeder. Og det hele gik så stærkt. Det er bare en fed oplevelse. Så kan jeg ikke have med de her spørgsmål.